Er I klar til Rock & Roll? Det var lige sådan cirka sådan her. Over.
skal I have. Og hvor er det dejligt at se jer igen. Det er jo sådan, vi har lige stået og snakket om det hjemme bagved. Det er jo ligesom at være til sådan en juleaften sammen med familien. Det er de samme, der er her, er det ikke rigtigt? Og det er dejligt at se. Sådan skal det være. Traditioner er gode, specielt hvis man holder den i arv, så er det jo. Nu skal vi have en sang, der handler om alle de smukke kvinder, der er til stede i dag. Oh! Og Bollesen, han siger, hver en bare dit år tilhørte mig. Og ja. Ship it on to me. Yeah.
Tilbage i 65. Til gengæld så skal vi have om på det også lidt.
rock and roll. Er I klar til den rock'n'roll? Ah yes. Nu skal vi lige ind i kampen, skal vi indføre noget nu. Hey da! Er I klar til den rock'n'roll? Ja! Memory. Små 20 år siden, da Space Meters gik sammen igen, og Krasse manglede, så overtog en meget, meget ung Jørgen Mager frontvokalen. Mine damer her ude på front, kan I huske navnet Jørgen Mager? Hey! Og en af de store, rigtig store sange på den gang, det er jo et, hvordan er Mager, hvordan kom nummeret, hvordan lavede I det, og hvordan? Jeg gik en tur med hunden. Nu gjorde du så. Jørgen Mader, han gik en tur med hunden. Skal vi lige have en sang, der handler om at gå tur med hunden? Det kan ikke være så svært. You are.
Bob on piano. Thank you very much. Og vi har været igennem sådan en lang tur i landet, og på et tidspunkt, der var vi jo i sydstaterne. Og inden vi kom til sydstaterne, der startede vi jo i, i Chicago. Og så blev vi enige om, da vi skulle til Los Angeles, vi lejer sgu en bil, og så kører vi fra Los Angeles, havde jeg sagt måske, fra Chicago til Los Angeles. Og det gør man jo kun via møde. 66. 1, 2, 1, 2, 3. Baby, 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 you're my time.
Hey, hey, hey.
Det er farligt ved at spille med i et orkester med Jørgen Mager og Jørgen Brønnesen, det er, der skal bare fare på hele tiden. Der skal bare ske noget hele tiden. Som jeg siger til dem, skal vi ikke have en stille og rolig, som det er det ene vej, sådan noget. Der skal fandme ske noget til. Men på et tidspunkt, så skal vi stoppe. Vi skal også spille til at... Hvor er det, vi skal hen med senere? Nu. Men inden da skal vi selvfølgelig spille et par numre, som jeg er sikker på, at I kender. Hvad kan man lave? Her kommer en sang, som er klar at hylde vores venner fra København. Big Bangers for at have lavet tilbage i 65. Det hedder Stop the Music. Så må vi stoppe lidt. 1, 2, 3, 4.
Mama got twisted. Mama got twisted. Papa got twisted. Nikolaj Likos på trommer. Mit navn er Sanabi. På keyboard, mine damer. Hold it go, fuck! Skal vi have noget mad, jo? Skal vi have det lige en enkelt mere, da? Tror nogen af jer kan huske det her. Thank you.
coming back. Tak for i dag. Ja, det er skønt.